Velkommen til Story Days 2020. Et lyd- og billedunivers skabt af Mofibo og People's Press. Jeg kunne godt tænke mig at læse højt af den her bog, som hedder De 100 mest gådefulde dyr. Og øh, den historie, jeg kunne tænke mig at læse, den hedder Bigfoot. Bæstet med de store fusser. Fra gammel tid er der blandt amerikanske indianere blevet fortalt historier om forskellige mystiske vildmænd og sære væsener. I 1958 fik historierne nyt liv, da en vejarbejder ved navn Jerry Crew tog en række aftryk af nogle store, menneskelignende fodspor. Fodaftrykkene var over 40 cm lange. En lokal avis opsnappede nyheden om de mystiske kæmpefodspor, og snart spredte rygtet sig om den barfodede kæmpe, der fik navnet Bigfoot. Der blev hurtigt fundet flere fodspor i andre dele af landet, og mange mennesker sagde, at de også havde set den mystiske Bigfoot. En mand ved navn Albert Ostman fortalte lige frem, at han 34 år tidligere var blevet holdt fanget i seks dage af en hel Bigfoot-familie, en han, en hun og to unger. De mange observationer gav mange beskrivelser. Den var en cirka 2 meter høj muskuløs, menneskelignende, behåret abe med et stort, gorillaagtigt hoved. På trods af de mange historier var der dog ingen, som havde et billede eller andet bevis på Bigfoots eksistens. I 1967 skete der i midlertid noget. De to mænd, Roger Patterson og Robert Gimlin, var taget til Bluff Creek i Kalifornien, ikke langt fra det sted, hvor Jerry Crew havde fundet fodaftrykkene ni år tidligere. Her lykkedes det dem ikke bare at se en Bigfoot, men også at optage en film af dyret, mens det gik langs bredden af en flod. Filmen blev verdensberømt, men mange mennesker mente, at det var svindel, og at den Bigfoot, der var med i filmen, snarere var en mand i gorilla kostume. Den filmede Bigfoot ser der også ud til at have meget hvide fodsoler, hvilket godt kunne ligne solerne på et par sko. I 1998 Stod en mand ved navn Bob Hieronymus frem og fortalte, at det var ham, der var inde i gorilla kostymet på filmen. Og fire år senere offentliggjorde en tryllekunstner ved navn Philip Morris, at han havde solgt et gorilla-kostume til netop Roger Patterson samme år, som filmen blev lavet. Hvem der lyver, og hvem der taler sandt, er altid svært at sige. Der er dog ingen reelle beviser på Bigfoots eksistens. Ikke desto mindre er der stadigvæk mennesker der mener, at Bigfoot gemmer sig et sted i de dybe nordamerikanske skove. Hvad tror du? Denne her historie, den handler om bæstet fra Shibodan, den blodtørstige. Så i modsætning til de fleste historier om uhyre og menneskedende monster, så er der ikke meget tvivl om, at bæstet fra Shibodan, det har rent faktisk eksisteret i virkeligheden. Det hele startede i 1764, hvor det ukendt hundelignende dyr begyndte at angribe mennesker i chevaudan provinsen i det sydlige Frankrig. På den tid var Frankrig plaget af en del ulveangreb. De fleste fortalte også om et rasende, hundeagtigt dyr, men størrelsen passede ikke. Ifølge vidner var bæstet nemlig på størrelse med en ko, og dermed langt større end selv de allerstørste ulve bæstet fra Shevodan foretrak kvinder og børn. Og selv når der var andre dyr som får og kvæg i nærheden, foretrak bæstet at angribe mennesker. Det var desuden en meget effektiv dræber. Ofte slog det folk ihjel ved at bide halsen over på dem, eller ved lige frem at bide hele hovedet af. Bæstet fra Chevaudan blev hurtigt berygtet i hele Frankrig, og nyheden nåede hele vejen til det franske kongehus. Kong Ludvig den 15 anbefalede, befalede derfor, at dyret skulle nedlægges hurtigst muligt. Flere ulvejæger blev sendt afsted til området, og i september 1765 blev en meget stor ulv skudt af en af kongens udsendte ved navn François Antoine. Ulven blev udstoppet og sendt til kongens slot. Antoine blev modtaget som en sand held og befrier, og han modtog en stor dus dusør fra kongen. Men bare to måneder senere begyndte myrderierne igen. I de næste 20 måneder blev mindst 30 mennesker slået ihjel. Bæstet havde nu dræbt omkring 100 mennesker i alt. Myrderierne stansede først efter, at en større jagt blev organiseret i juni 1767. Her skulle en lokal bonde ved navn Jean Chastel efter sine have skudt og dræbt det blodtørstige bæst. Men hvad bæstet var for et dyr, ved man dog ikke. Det fremgår nemlig ikke af datidens kilder. Den mest sandsynlige forklaring. Bæstet fra Chivodan er fortsat et mysterium, og der er mange forskellige bud på, hvad dyret egentlig har været. Med tanke på, at ulveangreb ikke var sjældne i datidens Frankrig, er det nærliggende af at forestille sig, at en eller flere store ulve har stået for angrebene. Det forklarer dog ikke dyrets udseende, hvorfor der også har været spekuleret i, om bæstet var en stor hund, en hyæne, eller måske en dag en løve. Hvad den rette forklaring er, finder vi næppe nogensinde ud af. Historierne om det frygtelige bæst fra Shevodan vil derfor blive fortalt igen og igen og igen. Og den her historie, den handler om et ganske særligt væsen, som blev kaldt Chupacabra, gedesugeren. I marts 1995 blev otte geder fundet døde på en mark i Puerto Rico i Mellemamerika. De døde geder var blevet bidt i brystet og var næsten helt drænet for blod. Snart begyndte folk at tale om et mystisk væsen, der overfaldt husdyr og drak deres blod. Det mystiske væsen blev kendt som chupacabra, der på spansk betyder gedesure. Chupacabraen blev hurtigt berygtet, og flere og flere drablige historier dukkede op. I august 1995 blev en Chupacabra set for første gang. Det var en dame ved navn Madeleine Tolentino, som havde set et opretstående væsen i byen Canovanas. Hun beskrev Chupacabraen som halvanden meter høj med et aflangt hoved og mørke øjne. Den havde lange ben og arme med tre klør på hænderne og pikke ned ad ryggen. En beskrivelse, der ikke mindede om nogen andre kendte dyr. Til gengæld mindede beskrivelsen om sil. Sil var et rumvæsen fra science fiction filmen Species, som sjovt nok havde haft premiere samme år. Tolentino måtte da også indrømme, at hun faktisk havde set filmen. Lidt af et sammenfald. Alligevel begyndte flere aviser at skrive om den mystiske, blodsugende Chupacabra. Og pludselig begyndte folk at se chupacabra i andre lande. Folk fra Argentina, Chile, Mexico, Nicaragua og USA kunne nu også fortælle historier om den mystiske væsen. Alt, hvad der blev set, som virkede en smule mystisk, fik folk til at sige, at det var garanteret en chupacabra. Men det, de så, svarede ikke helt til Tolentinos beskrivelse. De fleste blev med tiden enige om, at tuberkabraen var et hårløst, hundelignende væsen. Visse steder fandt man forrådnet lig, som man mente havde været tuberkabraer. Nærmere undersøgelser viste dog hver gang, at det drejede sig om præg, ulve, hunde eller vaskebjørn. Den mest sandsynlige forklaring. Chupacabraen har nok aldrig nogensinde eksisteret. De fleste observationer er formentlig svindel eller forveksling med større pattedyrarter, som for eksempel prægeulv. Den handler om Deloys abe, den sydamerikanske menneskeabe. Og jeg har et billede af det, som påstår at være Deloys abe, og det er denne her. Men uh, hør nu historien. <clears throat> Mellem 1917 og 1920 var den svejsiske geolog François Deloy, leder af en ekspedition i Venezuela i Sydamerika. Ekspeditionen var dog lidt af en katastrofe, da flere af ekspeditionens medlemmer døde undervejs af sygdomme og kampet med lokale indfødte. På et tidspunkt støttede Deloys team i midlertid på to store menneskeaber. Ifølge Deloy gik aberne på bagbenene ligesom mennesker og var over halvanden meter høje. De to aber var meget aggressive og tydeligvis ikke glade for synet af mennesker. De skreg og optrådte truende og brugte endda deres egen afføring som kasteskyts mod det løg og hans mænd. Det løg skød den ene af aberne og placerede den efterfølgende på en trækasse. Han brugte en pind til at støtte den døde abes hoved, så han kunne få et foto af det opsigtsvækkende dyr. Og det var altså det her foto. Så vidt man ved, findes der ikke menneskeaber i Sydamerika. Det løjs fund var derfor meget opsigtsvækkende. Det engelske Illustrated London News og tre forskellige franske magasiner bragte derfor artikler om det usædvanlige fund. De blev alle illustreret med fotoet af den siddende døde abe. Aben fik det latinske navn Amerantropoides loysi, hvilket betyder noget i retning af løjs amerikanske menneskeabe. Flere kritikere mente dog ikke, at aben på billedet var en stor menneskeabe. De mente, at det drejede sig om en hvidmavet æderkoppeabe, som var blevet placeret på en måde, så man ikke kunne se dens lange hale eller dens rigtige størrelse. Nogle sagde, at man kunne se resterne af et banantræ til højre for aben på fotoet. Det tyder på, at det hele var et svindelnummer. Banantræer findes nemlig slet ikke i den venezuelanske jungle. Endelig skrev Dr. Enrique Tejeda, i 1962 et brev til magasinet The Universal. Her fortalte han, at han havde været med Deloy i Venezuela, og at den fotograferede abe var Deloys afdøde kæleabe, en abe, som havde mistet halen. Den mest sandsynlige forklaring. I dag betragtes Deloys abe af de fleste som et stort fubnummer, Og det er de færreste, der rent faktisk tror, at det fotograferede dyr vidderligt viser en hidtil ukendt menneskeabe. Det løjs abe er efter al sandsynlighed et stort svindelnummer. Fotoet viser formentlig en hvidmaget æderkoppe abe, som blot er fotograferet, så den ser større ud, end den egentlig er. Gambo. Det afrikanske mysterium. I sommeren 1983 gik den 14-årige Owen Burnham en tur langs stranden i Gambia. Her så han et stort dyr, der var skyllet op på kysten. Han troede først, det var en form for val, men der var noget, som ikke passede. Dyret havde svømmelufter svømmeluffer både foran og bagved, og da valer ikke har bagluffer, måtte det være noget andet. Det strandede dyr havde desuden hverken rygfinde eller blæsehul, men til gengæld en underlig lang hale, som ikke passede på noget kendt havlevende pattedyr. Ogen skrev notater ned om dyrets udseende og lavede tegninger. Og så kan man lige se, at jeg har nogle tegninger her, som Owen har lavet. Der kan man faktisk se den der. Ja, der er hovedet heroppe, og der er den lange hale her bagved, og så har han tegnet den igen nedenunder. Det yeah. her. Lad os lige se en gang. Jo jo. <tryk> dyret var 4,2 meter langt, og havde en lang, delfinagtig mund med 80 tænder. Yderst på snudepartiet havde den to næsebor. I modsætning til Owen, som ikke anede, hvad dyret var, mente de lokale, at det drejede sig om en delfin. De skar derfor dyrets hoved af og solgte det som souvenir til turister, mens resten af kroppen blev gravet ned. Oven viste senere sine tegninger af dyret til forskellige havdyrseksperter. Ingen af dem kunne sige, hvad det var. Det passede simpelthen ikke på noget nu levende dyr. Dyret havde til gengæld en hel del til fælles med de havlevende øjler, som levede på jorden for mange millioner år siden. Flere og flere mente at tegningerne passede perfekt på plesiosaurer og måske især kronosaurus. Dermed var en myte skabt. Dyret fik det populære navn Gambo efter landet Gambia, og forslagene til hvilket dyr Gambo var, blev flere og flere og mere og mere fantasifulde. Problemet var dog at dyret var væk, og kun tegningerne og beskrivelsen i Owens noter vidnede om, at det nogensinde havde eksisteret. De fleste mener i dag, at Owen må have lavet flere fejl, da han beskrev og tegnede dyret. Det forhindrer dog ikke interesseret fra hele verden i fortsat at diskutere Gambos sande identitet. Den mest sandsynlige forklaring. Burnham må have taget fejl af et eller andet. Måske havde de lokale ret i, at dyret var en delfin, eller måske var det resterne af en krokodille hvor benene var begyndt at rådne, og derfor lignede svømmeluffer. Det vil passe bedre med den lange hale og placeringen af dyrets næsebor. Da hverken knogler, tænder, foto eller andre prøver er taget af dyret, er der også den mulighed, at det hele måske er svindel. Uanset hvad er Owen Burnhams tegninger og beskrivelse langt fra nok til at løse mysteriet om den besynderlige gambo. Det dyr, jeg vil læse om, er et frygteligt dyr. Det er nemlig kraken. Sømændenes skræk. Prøv <tryk> Intet dyr har nogensinde været så frygtet som den forfærdelige kraken. Helt tilbage fra 1200-tallet er der fortællinger om et enormt dyr, der levede i havet mellem Norge, Island og Grønland. Gamle kilder hævder, at bæstet kan blive op til 2 kilometer langt. Altså lige så langt som 133 busser. De tidligste beskrivelser fortæller, at kraken er et enormt krabbelignende dyr med lange tentakler, altså fangarme. Den danske biskop Erik Pontoppidan skrev i 1751 følgende i bogen Norges naturlige historie. De norske fiskere fortæller, at de indimellem oplever, at havdybden ændrer sig fra måske 100 fagne til bare 20 eller 30 fagnes dybde. Så ved de, at kraken er på vej mod overfladen, og så skynder de sig bort. Hans ryg ligner en masse små øer, og hans arme rejser sig højt over vandet, som masterne på et fartøj. Kraken har styrke nok til at gribe selv det største krigsskib og trække det med sig ned i dybet. Over de næste 50 år ændrede beskrivelserne af kraken sig dog en smule. Folk blandede kraken sammen med andre havehyrer, men også fordi søfolk så 10-15 meter lange dyr i havet, som de ikke anede hvad var. I 1801 skrev franskmanden Pierre Montfort, at der var hidtil ukendte blæksprutter i havet, og at de formentlig havde været med til at skabe myterne om kraken. Montfort havde ret. Selvom der havde været gamle beretninger om store blæksprutter, var det først i løbet af 1800-tallet, at videnskaben fik kendskab til de kæmpe blæksprutter, vi kender i dag. Det er sandsynligt, at sømænd i gamle dage er blevet chokeret ved synet af kæmpe blæksprutter med 10-12 meter lange arme. Det har været nærliggende at tro, at sådanne uhyr måtte være selveste kraken. Der er endda eksempler på kæmpe blæksprutter, som har taget fat om både og mindre skibe med deres lange tentakler. Selv i dag er det sikkert en ubehagelig oplevelse, men tænk, hvordan det ville være, hvis man ikke anede, hvad det var for et mystisk og uhyggeligt monster, der var på spil. Man mener, at ordet kraken stammer fra det gamle skandinaviske udtryk krake, som betyder at fride. Det hentyder dermed til krakens lange arme, som den kunne vride rundt i alle retninger den mest sandsynlige forklaring. De ældste historier om kraken som en to kilometer lang kæmpe er temmelig sikkert løgn eller fantasi eller forveksling med rigtige øer eller lignende. Historier om den mindre kraken med lange fangerarme er ret sikkert forveksling med de store kæmpe blæksprutter. Det dyr, jeg vil fortælle om, er måske et af de mest berømte, gådefulde dyr i hele verden. Jeg skal nemlig fortælle om Loch Nessuhyret, den berømte søslange. Her er det så. Selveste Loch Nessuhyret. Det mest berømte af alle dyr, og måske også det dyr i denne bog, som er mest omdiskuteret og eftersøgt med størst ihærdighed. Myten om et stort søuhyre ved den skotske Loch Ness-sø kan spores helt tilbage til 500-tallet. Der var dog ikke mange observationer af uhyret i gamle dage. Dengang lå Loch også langt væk fra alting. I 1930'erne byggede man i midlertid veje langs søens bred, og efterhånden som adgangen til søen blev gjort nemmere, begyndte folk i stigende grad at se et stort, mystisk dyr i søen. Dyret blev af de fleste beskrevet som et langhalset, øjleagtigt dyr, med et udseende ligesom en af fortidens svaneøjler. Monstret fik masser af omtale i aviser og dagblade, og snart strømmede folk til søen i håbet om at få Loch Nessuhyret at se. I 1934 kom der for alvor gang i sagerne. En læge ved navn Robert Wilson fik ved et besøg ved søen et foto af noget, der helt bestemt lignede en søslange. Fotoet blev bragt i aviser over hele verden og blev af mange set som det afgørende bevis på, at uhyret virkelig eksisterede. I de næste årtier blev Nessie, som uhyret blev kaldt, eftersøgt af millioner af mennesker, og mindst 10.000 mennesker har gennem tiden påstået at have set uhyret. Der er desuden taget hundredvis af fotos og filmklip af Nessie. Alle fotos og optagelser er dog af meget ringe kvalitet, og ingen er lige så gode som Wilsons berømte foto fra 1934. I 1994 skete der dog en overraskende udvikling. En mand ved navn Christian Spurling fortalte, at han havde været med til at forfalske Wilsons berømte fotografi. Han havde nemlig bygget en modelbåd, der kunne sejle med et søslange hoved i miniformat ovenpå. Spørling havde endda et foto, der afslørede modelbådens sande størrelse. Dermed var et af de bedste beviser for uhyrets eksistens afsløret som svindel. Men om det betyder, at alle de andre observationer af uhyret heller ikke passer, kan man kun gætte på. Siden 1932 mener man, at der har været flere hundrede eftersøgningshold ved Loch Ness, udelukkende for at lede efter det berømte søuhyre. Søen er blevet gennemsøgt med både ubåd, ekolod, undervandskamera og alt, hvad man ellers kan opdrive af sporingsudstyr under vand. Man har dog endnu ikke fundet et eneste bevis på, at der har været et dyr større end en sæl i den skotske sø. Den mest sandsynlige forklaring. Det er der ret sikkert ikke nogen uhyre i Loch Ness søen. Det berømte Loch Ness uhyre er formentlig blevet skabt af overtro, fantasi, gamle legender, ønsketænkning, forveksling og en hel masse løgne historier. Jeg har godt tænke mig at læse et par historier fra den her bog, som hedder Verdens 100 farligste dyr. Og de to dyr, som jeg kunne tænke på at læse om. Det er egentlig dyr, som det er nok af de færreste, der tænker er farlige. Men det kan de altså være. Det første dyr, du skal høre om, det er det her. Delfinen. Alle mennesker kender delfinen. Den mest kendte delfinart kaldes normalt øresvin på dansk. De fleste kender den fra film og opfatter den nok som et meget intelligent og venligt dyr. Det er den for det meste også. Men delfiner kan faktisk også være aggressive. Man ved, at de kan finde på at angribe hinanden, og endda slå hinanden ihjel. Men de kan også angribe mennesker, og i mindst et tilfælde har det kostet menneskeliv. Tiao dræber delfinen. Tiao var en meget kendt hunddelfin, som holdt til ved stranden nær São Sebastião i Brasilien i starten af 1990'erne. Hun fulgte tit efter både og tillod endda mennesker at svømme sammen med sig. Hun var en meget populær, og mange mennesker nød at bade og lege sammen med hende. Men der var dog enkelte, som udnyttede hendes store tillid. Nogle gange blev hun holdt fast af folk, der ville have taget fotos med hende, og en havde for sjov prøvet at placere en isvaffel i hendes blæsehul, og andre havde forsøgt at tvinge hende til at drikke øl. Til sidst begyndte Chao at gøre modstand, og flere mennesker måtte på hospitalet efter nærkontakt med hende. I december 1994 slog det endelig klik for delfinen, da to berusede mænd ved navn Pedroso og Moreira gik ud i vandet til hende og forsøgte at holde hende fast. Denne gang ville Tiago ikke finde sig i noget. Hun gjorde modstand og svømmede flere gange hårdt ind i de to mænd. Vandet gjorde det svært for dem at flygte, og delfinens kraftige stød brækkede flere ribben på Wilson og sårede Moreira så voldsomt, at han døde indre blødninger. Efter hændelsen forsvandt Tjau for et stykke tid, men vendte tilbage året efter. I sommeren 1994 forlod hun dog området for sidste gang og har ikke set siden. Og nu til et andet dyr. Elgen. Elgen er verdens største hjort. Med sin kæmpe krop sit store hoved og sin lange, tynde ben kan den ikke forveksles med noget andet dyr i verden. Elgen er et temmelig fredeligt dyr, som normalt flygter, når mennesker kommer for tæt på. En eltyr i brunst eller en hund med unger kan dog godt finde på at angribe mennesker. Så man skal holde sig på afstand, hvis man ikke vil stanges eller trampes på af dyr på 700 kilo. Det var elgen, der gjorde det. I september 2008 skete der et meget mystisk mord i Sverige. Nær landsbyen Lofterhammer blev den 63-årige Agneta Vestlund nemlig fundet dræbt på grusom vis. Hendes lige blev fundet i en lille skov, og det så ud som om, hun var blevet tævet ihjel. Mistanken rettede sig straks mod hendes mand, den 68-årige Ingemar Vestlund. Han blev hurtigt anholdt og kom i fængsel. Manden nægtede dog at have haft noget som helst med sin kones død at gøre, og tikkede politiet om at fortsætte efterforskningen, så den rigtige morder kunne findes. Efter nogle dage fandt politiet ved en tilfældighed nogle mystiske hår ved gerningsstedet og på kvindens tøj. Undersøgelser viste, at hårene stammede fra en el, og at der ud over hårene også var savl fra en el på kvindens bluse. Det er velkendt, at elge savler meget når de bliver vrede. Mordet var altså opklaret. Det var en el, der var morderen. Ingemar Vestlund kunne løslades, men den skyldige blev aldrig fundet. Området huser nemlig en stor elbestand, og det var umuligt at finde ud af præcis, hvilken el, der havde angrebet Agneta Vestlund. Så hvis du nogensinde besøger landsbyen Lofthammer, og du ser en el, så pas på. Den har måske menneskeliv som samvittigheden. Og den første bjørn vi skal høre om, det er isbjørnen. Isbjørnen er både verdens største bjørn og verdens største landlevende rovdyr. Den lever i de arktiske egne og jager fisk, sneharer, lemminger og især sæler. Den er nemlig specialist i at finde sælernes åndehuller i isen. Når den finder et åndehul, sætter den sig bare til at vente. Når sælen så kommer op for at trække vejret, får den et ordentlig gok med lappen, og så er der serveret. Men isbjørn kan også finde på at lede efter mad i nærheden af mennesker. Skraldespande og lossepladser kan nemlig byde på en meget lækker bjørnemad. Og når isbjørne færdes nær mennesker, kan der nemt opstå farlige situationer. Med telefon som våben. Byen Churchill ligger i det nordlige Canada og kaldes ofte for isbjørnenes hovedstad. Hvert efterår invaderes området omkring den lille by, nemlig af flere hundrede isbjørne. Grunden til, at bjørnene samles her, er fordi Churchill ligger ved hudson som hver vinter lægger is til isbjørnenes jagt på sæler. Lige inden bugten fryser til is, vader de store bamser utålmodige rundt langs kysten. Og derfor har de 900 indbyggere i Churchill deres eget isbjørnepoliti, som sørger for at skræmme nærgående isbjørne væk. Det sker dog indimellem, at en bjørn slipper forbi politiets overvågne øjne, og så kan det gå helt galt. I september 2013 var den 40-årige Garrett Carlson en aften på vej hjem fra arbejde. Det var for længst blevet mørkt i Churchill, og de fleste mennesker var gået til ro. Byen var helt stille, men pludselig hørte Carlson en brummende lyd bag sig. Og der i natte nattemørket få meter fra ham stod en stor isbjørn. Uden advarsel gik den til angreb og væltede Kolsund om kul. Bjørnen blev fat i hans hofte og krassede og flænsede hans hud med sine store klør. Kolsund fik lidt heldigt reddet sig løs og forsøgte at flygte ind i et hus, men døren var låst. Og bjørnen røg endnu en gang lige i flæsket på ham. Den lå ovenpå mig, og dens tænder var få centimeter fra mit ansigt. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg ledte desperat efter noget, som jeg kunne slå den med, men det eneste, jeg havde på mig, var min mobiltelefon. Colson greb fat om sin mobil, og straks begyndte displayet at lyse. Det forskrækkede åbenbart bjørnen et øjeblik, for den gav slip på den 40-årige mand. Garrett Colson kom hurtigt på benene igen og løb alt, hvad han kunne. Da han næste gang vendte sig om, var bjørnen ikke længere efter ham. Garrett Colson slap dermed fra isbjørnen med et par dybe kødsår og flænger. Næste gang, jeg skal sent hjem fra arbejde, tager jeg sgu en taxa, sagde Colson bagefter. Det var historien om isbjørnen, og nu skal vi have en historie om den brune bjørn. Den brune bjørn undgår normalt mennesker, og angreb finder som regel kun sted, hvis en bjørn føler sig truet. Brune bjørne ser nemlig normalt ikke mennesker som naturlige byttedyr. Men der er i hvert fald en undtagelse. Dræber bjørnen Kesagake. I vinteren 1905 spredte en stor bjørns skræk og redsel i den lille landsby Sankebetsu i Japan. Det hele begyndte, da bjørnen forvildede sig hen til familien i Kedas Her lykkedes det familiens søn at skyde bjørnen. Den blev kun såret men familien mente, at bjørnen derefter nok ville være bange for mennesker. Men de tog frygtelig fejl. Ti dage senere brød samme bjørn nemlig ind i et nærliggende hus, hvor en kvinde ved navn Maju var alene med naboens søn Mikio. Bjørnen kastede sig over Mikio og dræbte ham med et voldsomt bid i hovedet. Derefter vendte det store dyr sig mod Maju og slæbte hende ud i skoven. Et eftersøgningshold fandt dagen efter resterne af Mario ude i skoven. Bjørnen, som fik tilnavnet Kessagakke, havde tydeligvis spist det meste af den unge kvinde, og kun hovedet og lidt af benene var tilbage. Et hold bevæbnede mænd fulgte Kessagakkes spor, og det lykkedes endnu en gang at skyde og såre den livsfarlige bjørn. Nu gik den vilde jagt på Kessagakke, og de fleste mænd i området deltog. Det betød, at kvinderne og børnene var alene derhjemme, og det var mod dem at Kessagakke slog til igen. På Miyoke-familiens gård var flere kvinder og børn forsamlet, da jeg og Miyoke pludselig hørte en mystisk lyd udenfor. Inden hun kunne nå at se, hvad det var, sprang Garke gennem et vindue og ind i huset. Under den efterfølgende panik gik lyset ud, og Garke gik løs på alt og alle, der bevægede sig i mørket. Det lykkedes Jaiyo Miyoko af undslippe, og hårdt såret fik hun fat i jægerne, der ledte efter Kessagake. De omringede straks huset og skræmte Kessagake ud. I forvirringen missede alle jægerne dog deres skud, og Kessagake kunne endnu en gang undslippe. Indenfor lignede det et slagtehus. Der var blod og sårede mennesker overalt, og to af børnene samt en gravid kvinde var døde. Nu kom Kessagake for alvor på alles læber. Den berømte bjørnejæger Yamamoto Haikigachi indvillede i at deltage i jagten, og den 14. december lykkedes det ham at opspore og skyde dræberbjørnen Kessagake med to dræbende skud. Et i hjertet og et i hovedet. Godnat og sov godt.